Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Så blev det søndag, og om lidt kommer Nadia, Brian og Holly, og det glæder mig så meget til. Jeg har ikke set dem længe, og ja, så jeg savner dem, og jeg er glad for, at de kommer til frokost lige om lidt. Jeg har lavet blogindlæg til jer, hvis jeg har lyst til at læse på bloggen. Det hedder, vi bevæger os ind i løvens hule. Så gå på Google og skriv sannevillefamily.dk, så kan I læse dagens blogindlæg. I er også velkommen til at følge mig på Instagram. Jeg hedder Sanne Ville Family officielt på Instagram. Sanne Ville Family underscore officielt. Og der sætter jeg billeder og små videoklip på hver dag. Så det må I også meget gerne. Men nu skal I lige se frokostbordet. Nu skal jeg lige se frokostbordet. Åh, de skulle komme halv to, og det er den nu. Så jeg har ikke gjort så meget ud af det endnu. Jeg har bare lige dækket bord her, og så står der jo fine påskeblomster. Holly, må jeg lige sige hej til Lars? Holly, kig lige på mamma. Må jeg sige hej til Lars? Hvor er han? Åh, hvor er du blevet stor, skat. Oh. Kom op til mamma. Ej, Holly, vil du ikke give mig ham? Kom lige op til mamma. Ja, du ved, han er blevet stor. Han er så dejlig nu. Ej, Nadia, hvordan går det med tæerne? Ja, det går bedre lige nu. Det var godt. Nadia fik lige sådan en pal sodavand over tæerne. Jeg har aldrig set Nadia. Jeg vil sige, den ene er blå. Jeg har lige taget bukserne. Ej, er den? Ja, den er blå, den ene. Skal Thomas kigge på tæerne? Mor, det er okay. Jeg kan tror, de er brækket? Nej, jeg kan godt gå. Ej, jeg kunne virkelig se på dig, at det gjorde den. Mor, du skal lige se. Hvorfor tager jeg billeder af mig hele tiden? Det er fordi, det er ikke fordi, du laver sådan nogle grimme billeder af mormor, hva'? Okay, jeg smiler. Ej, nå, er det, hvad hedder sådan noget, Snapchat? Ja. Ej, det ved I hvad, I er så søde i to. I kan, ej, du har fået hul i bukserne, Holly. Mamma, det er kopperbukser, hvor der er hul i. Er der hul i forvejen? Ej, det er smart, Holly. Sådan har jeg også. Og Holly, hvad, synes du om mormors kopper derovre, Aarhus? Kan du ikke lide dem, Holly? Men mamma, hvad er din yndlingsfarve? Yndlingsfarve lige nu, det er gul. Fordi jeg synes også, den er flot, den gule bluse til Malle. Ej, Holly! Åh, oh, man bliver bare ikke så kønt på de billeder, børnene tager. Men sådan er det. Nu tager hunden ind, så de kan hilse på lille Lars. Hvor er Lars her? Hundene vil gerne hilse. Kom ind og hils. Åh! Oh. Ej, den siger hej til Holly. Hvor er lille Lars hen? Hvor er lille Lars hen? Har du hende, Nadia? Ej, hun... lille Fluffy. Og lille Lars. Hej, Lars. Åh, skal du sige hej til Fluffy? Prøv at sætte Fluffy ned nu. Det er Fluffy. Åh. Jeg tror, han dufter til hende. Har hun pisset, da jeg tog den? Det kan sagtens være. Og se. Åh, Lars kan godt kende din mor. Åh, kan du sige hej? Se, Lars. Au, du bider mig da. Au, du bider mig. Au, du har skarpe tænder. Åh, så hvad er det for en hundefarm her, hva? Lars. Lars. Ja. Ej, Mila er så glad. Ja. Hold da op. Mila er virkelig glad for at se Lars. Det kan du se, Nadia. Ja. Wow. Det er altså sødt, Nadia, at se. Ja, det er det faktisk. De har savnet hinanden, det kan jeg se. Ja. Lars! Altså, det ser en Ville Families hundefarm, det her. Ja, Lars, det var efter Mille. Og Carla kommer med bomsen. Er der ikke nogen, der vil lege med dig? Mamma! Ja? Vil du se en sød baggrund, jeg har? Ja. Se. Så åbner man, så er der en hest, og så når man slukker hver gang, så kommer der nye ting. Og der er en elefant. Ej, så skifter den. Hver gang man slukker og tænder. Ej, hvor er det sødt, Holly. Så kommer der nye ting. Det er virkelig sødt. Hvordan kan du gøre det? Det er bare noget, man kan med min telefon. Ej, du er godt nok god. Du kan bare lave det. Du er godt nok god, skat. Glæder jeg til at få frokost? Er I sultne? Ja, jeg er sulten. Så er der simpelthen frokosthygge her. Ja. Okay. Det er okay. Det er så hyggeligt, vi kom. Vi savner os så meget. Vi ses jo ikke helt lige så meget nu, vel, Holly? Vi skal ses meget mere. Ja, Holly har også glædet så meget. Det var godt. Mor, ja, det må du gerne. Ja, husk, vask tomaten først. Ja, Holly. Ah, det er en kolon. Hvad skal jeg skal? Skal du skal mig tage det ind i rømmebrød? Mor, ja. Der ligger tre tomater på bordet. Det er slet ikke for tidligt at sætte en pule op. Hvorfor har hun spurgt om, fordi det havde været varmt, så hun tror, at mamma satte pule op?
Altså, der går altså lige nogle måneder endnu. Så altså, varmt er det, hvis det er fordi, at du sagde, at vi kører sig til, hun tror, at mormor sagde puler. Minus 3 grader. Anna. Altså, tænker du på mormors badebassin, eller tænker du på spabadet, Holly? Spabadet, ja, for det kan man jo have oppe hele året. Ja, ja. Det er rigtigt. Det kan man faktisk godt bruge. Brian, hvad er der sket med dine barberskrabber? Jeg vil gerne være vildmand. Det skal være viking nu. Skal du være viking? Ej, skal du have sådan en kæmpe skæg nu? Nej, skal kæmpe skæg? Det er bare været dårlskab. Nå, okay. Så, det skal jeg ikke. Nå, okay. Det kunne da godt være. Der er jo mange, der altså, synes, det er moderne. Du sagde noget andet i bilen. Du sagde, det skal være skæg. Så langt. Altså, min bror Lars, han har engang haft et langt skæg. Kæmpe skæg. Ja, ej, han har ikke et kæmpe skæg mere. Ikke som jeg husker det sidst, vi så ham. Nej, hvis det ikke, ikke er kæmpe. Nej, men det er vist meget moderne. Ja. Ja, ja. Malle. Vil du have... Vil du have smør, Malle? Nej. Bare pas på min stol, det er sådan. Det var lækkert med frisk robrød. Ja, robrød for bæren, ikke? Det er altså bare det bedste. Ej, skal du også tørske roven, Holly? Ja. Så var det godt. Mamma, jeg har tørske roven. Ja. Jeg har også købt smør. Ja, I købte den makrel med i søde, fordi mamma havde ellers makrel mere over. Jeg har faktisk 2 makrel. Nå. Jeg havde også en tube makrel, der ved jeg ikke lige hvorhenne. Men vi elsker makrel her i huset, og mayonnaise. Ja. Holly, morfar skrev til mig. Du ved, det er din oldefar, men det er Maja Sofias morfar, og det er min far. Mm. Du ved jo godt, I var over med nogle ting til dem i går, fordi de havde 51 års bryllupsdag. Og så skrev min far til mig, at Holly skal være med i MGP snart med en veninde. Og jeg skrev tilbage, det skal jeg da lige høre Holly om. Ja, det må jeg da høre. Og så skrev min far, Holly, jeg helt klart arvet mit entertainer-gen og Nadias entertainer-gen med at optræde og sådan noget. Hold op for mig. Jeg skal høre, hvad er det, du har du optrådt for mormor og morfar? Altså din olle-molle-far i går? Har vi ikke noget smør? Nej, jo, det har vi. Eller hvad mente min far med det? Var det bare for sjovt, du sagde det? Eller har du planer om at skal være med MGP? Eller hvad er det? Altså, hold et stort ønske om at stille op til MGP. Nu skal folk ikke tro, hun er med. Det tager lidt tid at komme med, ikke? Mm. Ja. Men mamma, jeg ved, hvad MGP's nummer er. Hvad siger du, skat? Jeg ved, hvad MGP's nummer er. Ej, telefonnummer? Nå. Ja. Har du tænkt dig at ringe og spørge, om du må være med? Mm. Mm. Men det der, man skal, det er... Man skal sende hele sangen til dem. Mm. Ja. Man skal sende hele sangen til dem. Så må du i gang med at skrive en sang. Det der er i det, Holly, det er jo, at man selv skal skrive sangen. Hun er i gang. Ja. Er hun i gang? Ja, hun må bare ikke synge det her. Fordi der er også nogle rigtig søde følgere, der har skrevet til mig på mail, at de gerne vil lave en sang. Til, det var så godt nok til Sofia, tror jeg, de skrev. Men hvis Sofia ikke har lyst til at optræde MGP, kunne du lige så godt være måske til Holly. Det skal jeg ikke. Det er ikke Sofia. Jeg tror, Sofia går efter X-Factor. Sofia, ja. Du vil da gerne være sanger. Jeg tror lige, der er noget på glemt. Hvad er det? Jeg sender for at synge op foran Østerbro. En gang til? Jeg tror, der er noget, du har glemt. Hvad er glemt? Jeg generer for at synge op for andre. Er du generet for at synge op for andre? Det ved jeg, det vidste jeg altså ikke. Nogle gange gør du det der, Sofia. Men jeg tror, det handler om at øve sig. Jo mere man øver sig, ved I hvad, jo mindre generet er mig. Tror du, den er udstændig? Åh ja. En anden ting, Holly, ved du hvad det er? Da mormor var 10 år, ved du hvad så hun gjorde? Så så hun Mille Grand Prix. Der var Kirsten og Søren, der sang, skulle du spørge fra nogen, sig det en gang til. Jeg skal ikke fortælle færdigt, Holly. Ved du hvad jeg så gjorde? Så tog jeg min ghettoblaster med. Så sang jeg i alle frikvartererne på gangene. Så sang jeg Kirsten og Sørens sang. Og så stillede alle de små børn op og kiggede på mig i frikvartererne. Mm. Og klappede af mig. Og jeg gik ned i radioen med min veninde, hvor vi bedte om at få lov at synge Kirsten og Sørens. Skulle du spørge for nogen? Okay. Så hver gang jeg sagde, skulle du spørge fra nogen? Så, tør du eller ej? Ja, og, det var, og resten af min skolegang, jo, det var faktisk lidt pinligt. Der blev jeg kaldt Kirsten Sigård. Ja. Men du har det nok for mig og Nadia, som morfar skrev. Men, og Stine er jo mange, der har det indtil entertainer-gen der. Ja. Og morfar selv. At mig og min veninde, vi har tænkt, hvad vores sang skal handle om. Ja. Vi har ikke fået lavet det endnu. Vi har fået lavet 3 ting. Nå. Hold da op, Nadia, hun mener det da. Ja, hun mener det. Men vores sang handler om kærlighed. Åh, det er...
Vil du være, det er et godt rigtig inden. Godt budskab, Holly. Ja. Jeg tror, at sangen, der vinder, det er også sangen, der har et rigtig godt budskab. Mm. Ja. Altså, jeg troede faktisk, sang nummer to ville vinde deres MGP. Jeg tror, han hed Jonas. Mm. Og jeg tror, at sang nummer to, jeg synes, han havde så meget selvtillid. Ja. Men jeg synes, alle sangene var gode, og jeg synes, de skal være stolte, dem, der stiller op i MGP. Der skal altså mod til at stille op i MGP. Hvad med dig, Malle? Får vi en sang fra dig? Skal du ikke stille op i MGP? Mamma. Nej. Så skal jeg se MGP 2023. Jeg bliver så stolt, hvis du stiller op i MGP. Men der er også nogle af mine andre venner, der skal være med i MGP. Hvor mange skal du have med? Der er altså der er nogle af mine... Altså, vi er ikke sammen, vi er hver for sig. Men der sang handler bare om veninder. Okay. Nå, det er også et godt tema. Veninder betyder meget. Jeg er 8, fordi der så måske være over 7 år for at være med. Står der? Ja. Men Sofia... Men der står, at man skulle være over 8 og under 15. Nå, man var ikke over 15? Okay, du er da helt styr på reglerne. Hvis man er over 15, så er det X-faktor. Så er det direkte. Også er det X-faktor, ja. Kan du huske, Stine også har stillet op i X-faktor? Mm. Og faktisk så sagde Thomas Blachmann, at han gerne ville have, at hun skulle gå videre. Ja. Men på det tidspunkt var der to andre sure dommere, jeg siger ikke navn, og de sagde desværre nej. Men jeg var virkelig stolt, at Blachmann sagde ja til Stine. Mm. Så. Og Stine synger fantastisk. Hvis du kigger med, Stine, så bare... Så bare giv den gas. Giv den gas og kan videre. Man skal ikke lade sig slå ud. Og det er dejligt at høre, Holly også er mod på at stille op i MGP. Tak fordi I så med på videoen. Nu vil jeg spise med resten af familien. Husk at abonnere og give videoen et like. Hej hej.